Og nu skal vi altså til førstepladsen af denne flotte pokal. Og dem, der er de næste, der skal involvere. Og så er de forsvarende Danmarksmestre i Science Show. DTU. Hej alle sammen, og velkommen til vores show. Mit navn er Lind. Og mit navn det er Robert, og vi kommer som sagt fra DTU Science Show. For at vise, at vi kommer fra DTU, så har Lind faktisk brugt vildt mange timer, lidt for mange timer, på at lave sådan et rigtig fint logo, som vi skal prøve at vise i dag. Ja, jeg har ikke lige testet det, så vi skal lige teste, om det virker. Så Robert, du sætter noget strøm til. Yes, jeg kører strøm til herovre. Og... Ej, Lind, det ser bare overhovedet ikke sejt ud. Det virker ikke. Nej, det er jo faktisk fordi, at jeg har brugt nogle LED'er, som lyser lys i det, der hedder det infrarøde spektrum. Vi mennesker kan jo ikke se alt det lys, der er i verden. Det her lys, det lyser med lidt lavere bølgelængde end normalt synligt lys. Til gengæld er der rigtig mange dyrearter, som kan se det her lys. Både slanger, insekter og frøer. Ja, lidt. Ja. Der er ikke nogen slanger, insekter eller frøer i publikum. Og det er altså heller ikke alle, der kan lide naturvidenskab, der er på det spektrum. Så ja, men ved du hvad, du siger at bølgelængden, den er for lang til, at vi kan se det. Så vi skal gøre den lidt kortere, og jeg ved, at der er nogle ting, der bliver kortere, og de bliver koldere. Ja. Ja, så vi har taget noget med, der er rigtig, rigtig koldt. Vi har taget flydende nitrogen med, og det er minus 196 grader. Så lad os prøve at få slukket lyset, og se om vi kan få forbedret vores skilt. Vores lyseslukker er i fuld gang. Vi prøver lige at dyppe halvt, bare lige først for at se. Og så burde man kunne se lidt forskel, men nu skal vi altså have hele det zoom med, hvis jeg har set det her. Sådan der. Og så burde det virkelig bedre. Ja, det virker bare her godt. Og det er faktisk fordi, at inde i sådan en LED, der sidder en halvleder. Når strømmen løber igennem halvlederen, falder elektroner fra et højt energiniveau til et lavt energiniveau. I det her fald, der udsender det så noget lys med en helt bestemt energi, eller en helt bestemt bølgelængde. Når vi køler halvlederen ned, så gør vi det her fald lidt større. Det vil så gøre bølgelængden kortere, og så kan I se lyset. Det var godt nok smart. Ja, det er ret smart. Vi tænder bare lige lyset igen, så tror jeg, vi har set det. Men altså lidt, det er jo kvantemekanik. Ja. Og jeg er jo tilfældigvis bioingeniør, så kvantemekanik, det forstår jeg ikke en hat af. Ja. Men noget jeg til gengæld forstår lidt mere om, det er altså CO2-udledninger og klimaforandringer. Fordi lidt på DTU, der er vi jo ingeniører. Og ingeniører, vi er sat i verden for at løse virkelige problemer i den virkelige verden. Så vi vil gerne takle et af menneskehedens største problemer. Og det er, at vi udleder alt for meget CO2 til atmosfæren. Og når vi gør det, så bare lige for at holde det infrarøde tråd, så absorberer CO2 faktisk infrarødt lys, så vi blandt andet får det ene af grundene til global opvarmning. Men der sker altså også det, at verdenshavene de bliver surere, når der kommer meget CO2. Og det er rigtig dårligt for blandt andet koraller og skalddyr. Men hvad mener jeg med, at de bliver sure? Ja, det Robert mener med, at verdenshavene de bliver sure, det er, når der kommer alt for meget CO2 i atmosfæren, så bliver noget af det opløst i verdenshavene. Så bliver der dannet noget, der hedder kulsyre. Syre, man kan næsten høre det, det bliver surt, det vil sige, at pH'en bliver lav. I det her glas, der har vi taget en indikator med, der med farveskift kan indikere, om pH'en den er lav eller høj. Så mangler vi bare CO2. Ja, og i bedste tv-køkkenstil, der har vi selvfølgelig snydt lidt hjemmefra og taget noget CO2 med i den her kop. Det er, hvad vi kalder for tøjs. Det er altså fast CO2, der er minus 80 grader, så vi kan få tilført rigtig meget god CO2 her, og vi tænder lige for lyset. Så nu kan vi se, at når den her tøjs, den sublimerer, altså går direkte fra fast form til gasform, så vil vi få noget af det vil blive til kulsyre, og vi vil så se, at opløsningen den bliver sur. Det kan vi se på vores indikator. Det er ret smart. Det er ret smart, men man kan altså også demonstrere det modsatte. For jeg tænkte, okay, vi har en syre, fint, nu skal vi også have en base. Så jeg har været hjemme under køkkenvasken og fundet det, der hedder afløbsrens frem. Det hedder natriumhydroxid på kemisprog. Det er lidt stærkt, så jeg har opløst det i det her, og så har jeg fortyndet en lille smule, så kan vi tilsætte det. Så burde vi kunne se, ja, et farveskifte til blå, til grøn, og så tilbage til den der lidt lækre tidsgule farve. Nu vil jeg altså ikke vise, at den her kulsyre, den faktisk har neutraliseret en stærk base. Ja. Men har du ikke også noget andet med? Det har jeg i hvert fald. Jeg har et kemikalie med, der hedder calciumkarbid.
Kattenhydrid, det kan reagere med vand, som der er rigtig meget af i den her kolbe, og danne en base, der hedder kattenhydroxid. Nu tænker jeg nok, at base, der har vi set, det er lidt kedeligt. Det danner også et andet produkt, nemlig acetylengas. Og acetylengas vil vi her bruge til at demonstrere, hvad der kommer til at ske med jordkloden, sådan lidt metaforisk, hvis ikke snart vi får stoppet den her klimakrise. Så jeg tilsætter noget her. Og jeg er klar herovre. Okay. Jeg er klar med CO2-slukkeren. Vi har en brand her, så vi skal have slukket. Prøv lige at vente. Så der. Det er jo mega smart. Vi har stadig tørreisnede den her, der sublimerer, laver en masse CO2 og kvæler ilden. Så der er ikke grund til den der CO2-slukke der. Okay, ja. Men vi kan jo så se på vores metafor her, at vi skal altså gøre noget for at sænke vores CO2-udledninger her i verden. Så, og en af de måder, vi kan gøre det på, det er ved at bruge mere CO2-neutrale, renere energikilder. Og en af dem, det kunne blandt andet være fusionsenergi. Ja, fusionsenergi, det er sådan noget, som sker i solen. Så det kunne være mega fedt, hvis vi kunne udnytte det som en CO2-neutral kilde til energi. Der er faktisk lige nogle DTU-forskere, som har slået verdensrekord i fusionsenergi, så det synes vi personligt er ret sejt. Det første skridt mod at lave sådan en fusionsreaktor, det er at lave plasma. Og nu snakker vi før om noget på gasform og væskeform og sådan noget. Der er måske nogle af jer, som kender plasma som den 4. tilstandsform. Yes. Og vi vil rigtig gerne prøve at lave vores helt egen plasma lige ned i det her bar. Og for at lave ens egen plasma, så skal man bruge 2 ting. Man skal først og fremmest bruge en lille bitte smule gas. Så vi pumper altså det meste gas ud af vores rør her, hvis det er en vakuumpumpe, vi har herovre. Yes. Tusind tak lidt. Derudover så skal man bruge højspænd. Man skal bruge et voldsomt stærkt elektrisk felt for at lave det her plasma. Og det er det resten af vores opstilling går ud på. Vi skal bruge så meget som 8.000 volt hen over de her 2 elektroder i røret for at få lavet vores plasma. Så jeg vil tænde for vores device herovre og bare skrue lidt op. Og når Robert sætter strømmen, så er der måske nogle af jer, der kan mærke, at spændingen den stiger. Alright. Nej, det var sjovt. Okay, det var lidt sjovt. Okay, vi slutter lyset. Skal vi rent faktisk se, hvad det er, vi arbejder med her? Ja, sådan der. Sådan der. Fordi, nu kan vi se her, der er noget inde i vores rør. Vi har fået lavet et utroligt stærkt elektrisk felt. Og det her elektriske felt, det er så stærkt, at det river molekylerne fra hinanden inde i røret. Så vi får sådan en slags suppe af elektroner og ioner, altså lavede partikler. Når de så kollapser tilbage til deres grundtilstand, altså elektronerne hopper tilbage til de her molekyler, så vil vi få frigivet den energi i form af lys igen. Og det synes jeg, vi har hørt før. Det har vi jo set i vores LED'er. Det er altså bare elektroner, der springer. Det er altså ret sejt. Nå, nu ser Robert lavet partikler. Jeg har en magnet med her. Den er pakket i plastik, så det ligner ikke en magnet. Og den kan jeg prøve at føre hen til vores plasma. Og så er der måske nogen, der kan begynde at se, at den her plasma, den kan jeg manipulere ved. Og det med det her stærke magnetfelt, så kan jeg både trække og skubbe til de her ladede partikler. Hvis jeg nu bliver rigtig god til at skubbe og trække de ladede partikler, så har jeg faktisk taget første skridt mod at lave en fusionsreaktor. Det er lidt sejt. Det er pænt sejt. Men det er altså ikke det eneste, vi kan vise med vores opstilling her. Vi kan nemlig også vise forskellen på jævnstrøm og vekselstrøm, som der måske er nogen, der har hørt om i forvejen. Så det vi bruger i vores opstilling lige nu, det er jævnstrøm. Altså vores strøm, den går fra et sted til et andet. Den går simpelthen kun i én retning. Men det vi har hjemme i vores stikkontakter, det er altså vekselstrøm. Vores strøm, den skifter retning 100 gange i sekundet. Så nu har Lind altså fjernet den ensretter, vi brugte for at få jævnstrøm, så nu har vi altså vekselstrøm i vores opstilling. Og lad os prøve at se, hvad det kan gøre med vores plasma. Ja, der er måske nogen, der synes, det lidt ligner det samme. Og det er også fair nok, det er fordi, jeg ikke har taget magneten over til nu. Men det gør jeg nu. Og så hvis man lige rammer det rigtige sted, sådan der. Så er der måske nogen, der kan se, at der kommer 2 plasmastråler. Og det er i virkeligheden ikke, fordi der rent faktisk er 2. Det er fordi, jeg tager den her plasma, og så skubber jeg og trækker, og skubber og trækker, og skubber og trækker 100 gange i sekundet. Og det kan vores øjne selvfølgelig ikke følge med i, så vi ser bare 2 stråler. Okay, det er ret sejt. Men Lind, vi tænder bare lyset igen her. Mange tak. Der er altså noget, vi mangler, for at det her det bliver et rigtigt science show. Ja. Fordi nu har vi lavet farver med, LED'er, vi har lavet farver med kemi, og vi har lavet farver med plasma. Men vi mangler altså også noget ild. Synes du ikke det? Vi mangler at lave nogle farver med. Det er ikke et rigtigt science show uden ild. Så her har jeg gjort klar til et lille bål. For at lave et lille bål skal man bruge en lille smule brændstof.
Vi har valgt det, der hedder sprit. Så jeg vil bare hælde en meget lille smule op af det her sprit. Ja, og det er vigtigt, at du ikke hælder for meget op, vel? Nej, det skal bare være en lille smule. Det lover du. Jeg skal lige have den åben først. Okay, sådan der. Sådan. Giv den hånd. Sådan der. Jamen det er perfekt. Så kan jeg ikke gå herover og snakke om, hvad jeg har her imens. Det var bare meget lidt, ikke, Bubber? Jo, bare en lille bitte. Jo, Ja, det er godt. Det her, det ligner måske til forveksling sådan to forstøvere, man går og vander sine stueplanter med og går og hygger sig. Det er det ikke. Det er 2 flammekaster. Og i de her flammekaster, der udover at er kommet sprit, så har jeg også opløst nogle salte, der indeholder metalioner. Så i den røde herovre har jeg opløst nogle strontium-ioner. Strontium er et metal. Og herovre i den blå har jeg opløst nogle overioner. Og vi vil gerne prøve at undersøge, hvad det kan gøre med vores ildebrand herovre. Ja. Så hvis vi skal bare lige have slukket lyset. Yes. Så tager jeg altså den med kobber i. Og så skal jeg lige i gang i flammekasteren. Ja. Så får man sådan en fed blå farve. Og jeg prøver lige herovre med strontium. Og vi kan måske prøve at kombinere det. Ja. En gang til. Okay. Det er ret fedt, men hvad er det egentlig lige, vi kigger på her? Læg hun så DM-brillerne på, og der var vi med at køre, mens jeg forklarer lidt. Så det der sker, når vi tilfører de her metalioner energi i form af varmeenergi, det er, at nogle af deres elektroner bliver det, man kalder for exciteret. De går op til et højere energiniveau. Der har de ikke så meget lyst til at være. De vil hellere springe ned igen til et lavere energiniveau. Og i det spring, der frigiver de altså lys med forskellige bølgelængder. Hvis vi har et langt fald, får vi lys med høj energi, og det kan være blå, som vi ser lige der. Hvis vi har et lille bitte fald, så får vi lys med lav energi, og det kan vi se som det røde lys. Og det har vi jo igen set før. Vi har set elektronspring i både LED'erne, og vi har også set det i plasmaen. Men der brugte vi elektrisk energi. Nu bruger vi altså bare varme. Ja, vi er altså godt gode til at følge den der infrarødtråd. Det vil jeg sige. Men lad os lige få tændt lyset igen. Ja, kom med det. Ja. Det her med, at forskellige grundstoffer giver forskellige farver, det bruger man til nytårsaften til fyrværkeri. Så når nu I til nytårsaften tænker på fest og champagne og kongens nytårstale, så kan I også lige tænke på det Show. Mange tak. Så nu er der måske nogle skarpe, der kan huske, at vi ved det her bord før har afbrændt noget acetylengas. Og vi vil altså gerne gøre det igen, men mere. Så her der har vi altså taget vores fugleskramsel med en ballon med acetylengas. Den vil vi gerne sprænge med vores flammekaster. Og når vi gør det, så kommer det til at give et brag, så derfor tager vi høreværn på, og når vi tager høreværn på, så tager vi fingrene i det. Det er godt? Yes. Ikke nu. Vi skal nok sige det. Så jeg skal også lige sige, det her er vores aller sidste forsøg. Så når den ballon den sprænger, så er der altså ikke mere Det Science Show, indtil det skyder ses på stand. Ja, så vi vil rigtig gerne sige tusind tak for jeres opmærksomhed. Efter braget, så hvis I har set noget sejt, så husk lige at klappe. Hvis I ikke har set noget sejt, og synes Robert så lidt sød ud, så høj piftig eller et eller andet, ikke? Sådan. Så tager vi høreværn på, og I tager fingrene i ørerne. Yes. Og viser, hvordan man laver fed kemi med te fra sine køkkenskab. Værsgo, Aalborg. Jo. Ja. Velkommen. Vi kommer fra Aalborg Kemishow, og jeg hedder Christine. Jeg hedder Jesper. Ja, og der blev introduceret lidt sikkerhed tidligere, som I kan se, følger vi reglerne, vi har kitler på, og jeg kan måske demonstrere hvorfor. Det er godt at have kittel på, ellers er det meget beskidt, og vi har selvfølgelig briller på, og på et tidspunkt så får vi lige lidt høreværn på. Ja, og vi vil bare starte med det første forsøg. Hvad har I med, Esben, i den store tønde? Jamen, her har vi noget flydende nitrogen. Nitrogen har vi i atmosfæren. Gør cirka lidt over 70% af atmosfæren. Men når det er på flydende form, er det minus cirka 200 grader. Så det vil sige, at der er cirka dobbelt så stor afstand mellem temperaturforskel mellem is og flydende nitrogen, som der er på is og kogende vand. Så det er meget, meget koldt. Ja. Og så har vi faktisk både vi har kold væske med, og så har vi meget varm væske med, og i dagens anledning er det bare vand. Og så tænkte vi, at det kunne være sjovt at se, hvad der sker, hvis man blander de to.
Og lige den henseende, jeg har sådan en her på, det er så bare, at jeg ikke får kogende vand i ansigtet, hvis jeg kaster lidt dårligt. Og så har jeg en handske på, også fordi jeg gider have det på fingrene. Så held og lykke med at høre mig ind i den her. Yes. Og det kan være, at I vil hjælpe mig med at tælle ned. For 3 havde jeg tænkt, og jeg vil. 3, 2, 1. Det kan være lidt svært, når man er inde i skyen og se, hvor højt det bliver. Jeg håber, at den blev god. Det, der sker, det er, at vi har en meget varm og noget meget koldt, der mødes, og det her flydende oxygen, det ændrer simpelthen fase, så det bliver til gas i stedet for, og det kan altså ikke være nede i vores tynde bagefter, når der sker den her faseovergang. Så derfor så vil det gerne ud og op, og vores kogende vand, jamen det kondenserer, så vi får det her sjove gas her, og det er egentlig bare sky. Det er vand i kondenseret. Ja. Nu har vi haft noget, der er meget koldt. Ja. Der går noget lidt varmere. Jo, Esben, det synes jeg. Varmt. Det er ild. Det er ild, selvfølgelig er det ild. Men for at vi har noget ild, så kan vi noget på bakken. Og der er sådan isopropyl, alkohol. Det pakker rigtig godt. Men det pakker nok lidt for godt. Så derfor vil vi godt lige mindske overfladesareal, så det pakker lidt langsommere. Og det gør vi med calciumacetat. Så det hælder vi i først. Og så tager vi vores alkohol. Og propper i her. Og så fordi at calciumacetat udskiller, når vi hælder alkohol i, så får vi sådan en fin gelé. Jeg lover på siden, at lidt vildere, end at I kan se noget her. Skal jeg tænde, Esben? Må jeg godt tænde, hvis jeg kan få gang i vores lighter? Sådan. Katrine må gerne slukke lyset. Og ja, det brænder jo egentlig meget pænt. Men er det ikke lidt ild? Jo, det er lidt for lidt ild. Så vi har noget, der kan brænde med. Vi har kaffe, det kan I ikke se, det er lidt mørkt herinde, men vi har sådan noget coffee creamer, som vi tænkte, vi ville lave en lille støveksplosion med. Og det er simpelthen bare, at vi har vores brændbare partikler her, som vi vil kaste ud over. Og når de kommer ud i luften, så er der sjovt nok luft og ilt. Og så, når det så rammer den her flamme, jamen, så bliver det antændt, og vi får den her forbrænding i luften. Så Esben, er du klar? Du kan lige stille den der på bordet, tænker jeg. Så er du klar? Så er jeg også klar. 3, 2, 1. Altså, Esben, det er vel ikke det eneste, vi har måde til at komme på den her ild, vel? Nej. Hvor har vi gjort den større? Større. Skal vi ikke prøve at gøre lidt pænere? Jo, lad os prøve. Og så tænker jeg sådan pæn ild til værkeri. Ja, selvfølgelig. Der er ikke noget pænere ild til værkeri. Nej, det er der ikke. Og så kan jeg de her store glødende nogle. Ja. Har du det med til os i dag? Det har jeg med til os i dag. For det er bare helt bag jer. Ja. Helt bag jer. Som prins skov. Men det der så sker, det er, det kan godt ryste. Det kender de fleste nok godt. Men når man så gør det over ild, så går det meget stærkt. Og det udleder så en masse varme. Og det vil vi lige prøve at vise her. Så vi prøver lige igen vores kasteteknik her. 2, 1. Men altså, det er jo ikke kun gnister, der er flotte ved fyrværkeri. Det er jo også de her farver, som der er. Ja. Og de farver, de kommer normalt fra metalsalte. Vi har i dag taget med i de her flotte rengøringssprayflasker. Men egentlig så er det, der er etanol i den her, og så er der salte opløst. Og vi har lidt forskelligt med her. Jeg synes, du skal starte med den kedeligste, Esben, som er natriumklorid. Natriumklorid, byggesalt. Og den brænder altså den her gule farve her. Og jeg har, her har jeg noget kobber. Så det har den her. Men vi har faktisk også lidt mere forskelligt med. Esben, hvad har du der? Lithium, det kalder folk batterier. Mm. Altså, Ui, og så har jeg til sidst, men ikke mindst overhovedet, så har jeg noget kaliumklorid her. Og det brænder ved sådan en her flot violet
farve. Det kan altså lidt om den farve, alle kan bakker med. Så det er Ja. Men Esben, jeg synes... Jeg synes, vi skal prøve at gøre det lidt sejere, Ja, altså lidt større. Fyrværkeri har jo én farve. Nej, så vi ser lige, hvad der sker, hvis vi gør det Blandt. samtidig. Ja. Ja. Så er du klar? Ja. Så er jeg også klar. Vil du ikke demonstrere i så fald, hvordan vi pænt og ordentligt slukker for den her ild? Jo. Og der bruger vi sådan en brænktæppe, eller et grønt viskestykke. Der er så måde til at slukke det her kvæle i. Og man kan måske se på viskestykket, at det er blevet brugt et par gange før. Ja. Så har vi lidt mere ild med, ikke også, Esben? Ja. Fordi det skal jo selvfølgelig ikke stoppe her, det er sjovt. Vi har en vanddunk med, og der skal faktisk ikke vand i, vel Esben? Nej. Hvad skal det i stedet for? Der skal methanol i. Jep, den står der på. Og mens Esben han lige hælder op, så kan jeg jo lige forklare, hvad der kommer til at ske. Esben han kommer til at demonstrere her lige om lidt, hvor god han er til at ryste. Og så bagefter, jamen så prøver vi simpelthen at antænde det etanol, som der er nede i den her. Og Esben kommer lige nu, og det der sker, når Esben han ryster den, det er, at det bliver til, kommer på den her gasform. Og så bliver det... Og Esben er single, hvis nogen har troet. Men nu er der simpelthen, der er etanolgas, og så er der også forhåbentlig ilt dernede i. Det er jo så 2 af de ting, man skal bruge for at have ild, så nu mangler vi bare lidt varme, og Esben har det med i form af en tændstik. Det kan så sige, det var, at først så var der nok ilt i flasken til at det kunne bakke, men efterfølgende blev ilten brugt op i flasken, og der var så nødt til at suge ilt ned for at kunne færdiggøre bakken. Men der var så de her små glimt af lys, der kom efterfølgende. Og nu kunne der jo måske sidde nogen derude og tænke, jamen det er ikke et kemishow, ja? Jo. Så derfor har vi taget lidt farver og lidt kemikalier med til et forsøg, der hedder trafiklyset. Så kan I måske prøve at gætte jer frem til, hvad for nogle farver vi godt kan tænke os. Og vi har taget et farvestof med i den her lille lækre bøtte, som hedder indigokarmin. Og indigo, det kender I måske fra kopperbukser og sådan nogle ting. Så lad os prøve at komme det i. Og lige nu hernede har vi bare vand, og vi har noget sukker. Ja. Vi kører jo altid med nogle meget specifikke måleenheder i Kemi Show Aalborg, som er cirka et skvæt. Ja, og nu er det jo så ikke længere kedeligt vand. Nu er den blå. Jamen, det er ikke trafiklys, vi skulle lave. Og du har selvfølgelig ret. Det var jo egentlig et trafiklys, Det var et trafiklys, vi skulle ja. lave. Så lad os se, om vi kan ændre lidt på det. Ja. Og det, der er sejt med indigokarmin, Ja. det er, at det er pH og iltindikator. Og lige nu, så har vi bare vand nede i vores, så derfor er pH-værdien neutral. Men hvis man ændrer pH-værdien, f.eks. ved at komme noget natriumhydroxid i afløbsrens, så kan man faktisk ændre farven på det her, fordi det indikerer pH. Og lad os prøve at se, hvad der sker. Ja. Og I må stole på mig, når jeg siger, at jeg har styr på præcis, hvor meget jeg hælder op her. Det der så også sker, det er, at vores sukker, det reducerer vores indigoblå, så ser I, at det når at skifte farve igen, i at være iltindholdet i flasken, lige så stille falder, fordi iltet sørger for at oxidere vores indigo tilbage igen, og når den forsvinder, så kan vores sukker så få lov til at reducere det, og så får vi først meget fin røde farve, efterfulgt af den meget fine gule farve. Yes. Det der så er så smart, det er, hvis jeg lige får handsker på. Ja, Esben kan med sine før nævnte ryste evner demonstrere, hvad der sker, hvis man kommer mere ilt tilbage i den her flaske. Fordi at så får vi nemlig ilt tilbage i systemet, der så oxiderer vores farvestof, og så får det tilbage på det her meget. Grøn farve.
det står jo simpelthen bare og går frem og tilbage det her, og den er altså bare uendelig sjov, så den kan man jo bare blive ved med at hygge med. Okay. Yes, hvis du lige pakker den lidt væk. Ja. Så tænker jeg, at vi kan gå i gang med det næste forsøg. Og til det så har mig og Esben, vi har en større flaske med. Også med vand i. Wow. Og der har vi også tænkt os at komme noget med farve i. Wow. Og vi har i forbindelse med det her forsøg, så har vi 2 opløsninger med. Og jeg har en, der er blå. Og Esben har... Den mest interessante, den gennemsigtige. Ja. Og vi har snydt hjemmefra. Vi har lavet forsøget før, så derfor så ved vi, at det ser så fedest ud, hvis man gør det i mørke. Så hvis vi lige kan få... Okay. Der skal lige et tyr på det tekniske, kan jeg se. Bare helt slukket. Helt slukket. Det vi ser her, det er luminol, som nogen måske kender fra krimiserier og så videre, hvor man bruger det til at despektere, om der er blod på gerningsstederne, fordi den agerer med blandt andet jern, der er i blodet. Og det, der så sker, det er, at vi på kemisk set injiciterer de her elektroner, der så langsomt går ned og hopper ned og udsætter lys. Og i og med det kemisk, så er de mere stabile, så derfor kan de gøre det over længere tid. Og derfor kan vi se, at den har blod frem for et meget klart lys. Hvad er du i gang med derovre? Jamen, Esben, vi er jo faktisk færdige med showet nu. Så jeg er ved at vaske op, havde jeg tænkt. Jamen, kan vi ikke bare lave en til? En mere? En mere. Okay, men nu har jeg jo alt det her salvevand. Jeg ved ikke, hvad skal vi gøre med det? Det ved jeg da ikke. Jeg har en idé, Esben. Har du brændbar gas på dig, tilfældigvis? Selvfølgelig. Man ved aldrig, hvor der er brændbar gas. Ja. Okay, jamen jeg synes, vi skal prøve at komme det ned i vores bobler. Jamen, hvorfor ikke? Eller ned i vores hjemmevand, for at lave nogle bobler. Og de her bobler, de kommer måske til at minde lidt om dem, man selv kan lave hjemme i badkarret, hvis man slår en lille brud. Fordi at vi kunne godt tænke os at sætte ild til de her bobler, fordi vi har brændbar gas. Og hvad skal man dog gøre med dem andet end sætte ild? Men Esben, jeg synes, vi skal sætte ild til hinanden med de her bobler. Selvfølgelig. Ja. Det synes jeg lyder som en god idé. Ja. Du stoler på mig, ikke? Jo. Men altså, jeg vil helst ikke have det godt så ondt, fordi jeg er lidt tøsedreng på det punkt. Så derfor kan jeg godt lide at dyppe hænger i noget vand først. Og det er nemlig så smart, fordi at det vand har en meget høj varmekapacitet, så det kan nå at fange meget af den varme, så vi ikke rammer os selv med varme, men vand opfanger det, og på den måde kan man gå og fange os selv. Så derfor putter vi lige så du siger, at jeg skal have lidt vand på armen? Ja, okay, fint. Det synes jeg er en god idé. For god ordens skyld. Ja. Så tager vi lidt bobler her. Det var måske lige rigeligt. Sådan der. Okay, Esben. Vi prøver at se, om det kan lade sig gøre det her. For i dag. Mange tak, fordi I var her, og mange tak, fordi I gad at klappe og grine af os. Det var vi rigtig glade for. Og vi håber, I har mega god fornøjelse med de næste shows også. Så synes jeg bare, at vi skal give en rigtig stor hånd til Aarhus Krimishow. Mega fedt, men det er fordi, vi skal lave show her. Så jeg tillader mig lige at slukke en gang, og så tænkte jeg, at vi lige kunne præsentere os selv. Skide god idé. Vi kommer fra Krimishow Aarhus Universitet.
Mit navn er Nicoline. Ja, og jeg hedder Louis. Vi vil godt tænke os at lave en masse fed kemi for jer i dag. Det kunne vi nemlig. Og til det, der skal man jo bruge en masse spændende kemikalier. Så det første, vi har taget med i dag, det er sæbe. Og det har vi, fordi sæbe, det er en rigtig god beholder. Det kender I derhjemmefra, hvis I har pustet sæbebobler, at de kan altså holde på rigtig meget luft. Det kan de nemlig. Og man kan fylde dem med alt muligt mærkeligt. For eksempel lightergas, som jeg har gjort her. Og så brænder de noget så skønt. Louis, inden du tænder mere ild til mig, kunne vi så lige gennemgå sikkerhed? Det kan du tro. Jeg har et brændsæt liggende her, og så har jeg en brændslukker derovre. Du har en kilde på, jeg har en kilde på. Den beskytter vores krop. Og til at beskytte vores øjne har vi verdens anden hurtigste brille på. Og så er vi ellers klar, tror jeg. Nå, jamen du har jo helt styr på det. Fuldstændig. Så kan vi jo godt gå i gang. Hvad er det, vi gerne vil lave i dag? Og vi kunne godt tænke os at lave et lysshow. Ikke sådan et slags lysshow. Det ville da være for kedeligt bare at sætte et par lamper op og kalde det et show. Det er sådan noget fysikshow, kunne finde på. Nej, vi vil gøre det her på vores måde. Vi vil lave en masse lys med en masse fed kemi. Det vil vi nemlig. Og det er ret nemt, fordi lys er egentlig bare energi. Og den energi kan man få alle mulige forskellige steder fra. Det kender jeg derhjemme, når jeg tænder et bål. Så laver jeg det, der hedder en forbrændingsreaktion, hvor vi får varme og lys, nemlig ild. Ja, og for at lave ild, der skal man bruge 3 ting. Det er det, vi kalder brændselkanten. Først, så skal man bruge noget varme. Det kan vi for eksempel få fra vores lighter. Så skal vi bruge oxygen eller ilt. Det får vi fra luften omkring os. Og til sidst, så skal vi bruge et brændbart materiale. Og til det, der er jeg sikker på, at Louis, han har et S op i hjernen. Et S i hjernen? Jeg har taget sådan et kortspil med her. Og jeg tænker, at hvis vi nu siger, at brændende slim er sort, så kan vi sige, at sprittablet er rød. Vil du ikke prøve at trække kort og sige, hvad du tror? Ja, det er et rød S, og det er en sprittablet. Det er en sprittablet. Hun ligner ikke en, der kan trække kort. Okay, vi tager den. Vi kan ikke trække kort. Hvad har du trykket? Også et rødt S. Så er vi nødt til at lave sprittablet, Nico. Så er der ikke noget at gøre, altså. Det er også fint nok, fordi der tror jeg faktisk lige, at jeg kan huske opskriften. Det er noget med, at man skal bruge 2 ting. Og det er i hvert fald sprit, og så tænker jeg, at det andet, det må være tablet. Det er nemlig en tablet. Og når du siger tablet, så tænker du på den her. Det her det er en mættet opløsning af det, der hedder calciumacetat i vand. Calciumacetat er det, der hedder let opløseligt i vand. Det vil sige, at der er rigtig meget calciumacetat i det. Men det er tungt opløseligt i sprit. Så når vi blander det sammen, så får vi en fast struktur, hvor i sprit den er fanget. Ja, så hvis vi lige hælder sammen her. 3, 2, 1. Så kan I se, at de 2 væsker, vi havde, de er nu blevet til en gel. Sådan der. Ja, vi er bare til noget i den. Nu har vi altså lavet ild, vi har lavet vores lyskilde, men lys, det kan jo komme i alle mulige farver. Og det kan det altså også med en lyskilde som vores. Ja, og derfor har vi taget dem her med. Det er sådan nogle helt almindelige sprøjteflasker, hvor vi har opløst nogle salte. De salte, vi har taget med i dag, de består af et ikke-metal og et metalion. Og de her metalioner, de brænder altså i nogle meget specifikke farver. Ja, så for eksempel, hvis jeg tager noget natrium, så brænder det gul. Og I kan se, at strontium brænder rødt. Men jeg har måske også hørt, at hvis man blander... Nej. Ikke nu, vi blander ikke nu. Ja. Grunden til, at de udsender lys med forskellige farver, det er fordi, at de her ioner de har forskellige størrelse og forskellige antal elektroner. Og det har betydning for, hvor meget energi man kan give til elektronerne. Ja, og når de her elektroner skal af med deres energi igen, så gør de det ved at udsende lys. Og lysets farve, altså et udtryk for, hvor meget energi der er i det. Så kalium-ionen, den kan optage rigtig meget energi, så den laver sådan en lilla lys her. Hvorimod kobber-ionen, den kan optage mindre energi, så den laver sådan en grønt lys her. Og nu skal vi til at blande, for I har måske hørt, at hvis man blander alle farver lys, så får man hvidt lys. Men det gælder altså ikke os kemikere. Når vi blander, så får vi en regnbuefarve Fireball. Tak skal I have. Nok om salte. Nu vil vi bevæge os fra det salte over i det søde køkken. Så er noget kaffe flødepulver her. Det er det rene sukker. Og sukker, det brænder rigtig godt. Og fedt, Nico. Skal vi så ikke bare prøve det? Det sker ikke en skid, Nico. Det brænder ikke. Det er fordi, du glemmer lige, vi skulle jo have oxygen til for at lave ild. Så hvis du prøver at sprede det ud en gang, Altså, så får mere luft omkring. Sådan her, eller? Ja, lige præcis. Ja, okay, Nico. Hvis de synes, det var lidt sjovt, Ja. så tror jeg, vi gør det meget, meget, meget federe. Okay. Så hvis du lige... Gider du lige fyre op for en til mig? Jo, er du klar? Ja. Okay.
Det er fordi, jeg har spillet min kampflødepulver op med det, der hedder magnesium. Magnesium, det bliver også kaldet blitzpulver, og det gør det fordi, at det lyser med sådan nogle små blitz, når det bliver meget varmt, med det, der hedder termoluminescens. Termoluminescens betyder, at noget lyser, fordi det får tilført varme. Altså termo, der betyder varme, og luminescens, lys. Ja, men altså, det skal jo ikke hedde sig, at vi laver sådan fæsende små blitz. Så vi har taget det store kamera med i dag. Men hvis vi skal have en masse termoluminescens, så har vi altså også brug for en reaktion, der kan danne en masse varme. Ja, og for at lave den reaktion, så har jeg taget de her to med i dag. Det her, det er magnesium, og det her, det er kaliumpermanganat. Kaliumpermanganat, det hedder KMnO4. Ild i luften omkring os, det hedder O2. Så her, der har vi altså rigtig meget oxygen. Kaliumpermanganat vil gerne af med noget af det her oxygen, og det kan for eksempel komme, hvis vi tilsætter en alkohol. Så vi kommer til at tilsætte glycerol, og glycerol, det bliver så oxideret, fordi vi tilsætter oxygen. I mellemtiden, der bliver kaliumpermanganat reduceret. Ja, og når vi laver den her reaktion... Nej, det er løgn. Vi laver den her reaktion lige om lidt. Men her er det meget vigtigt, at I ikke gør, som vi vil gøre et normalt sted, hvor I fik taget billeder. Med vores kamera, der er det meget vigtigt, at man ikke kigger ind i kameraet. Og det er meget vigtigt, den årsag, at Nico hun nu står og hælder vores pulverblanding op herinde. Og lige om et halvt sekund, der begynder hun at droppe det her glycerol på, som vi snakkede om før. Det starter altså en reaktion. Og når hun har gjort det, så er det meget vigtigt, at alle jer, der sidder herovre, I holder øjnene kun på mig. Ja, og jer, der sidder herovre, I kigger altså kun på mig. Ja, og det skal I gøre, fordi vi har startet det, der hedder en thermal runaway. En thermal runaway, det er en reaktion, som lige så stille vil starte med at lave en lille smule varme. Ja, og når vi danner varme, så får vi vores reaktion til at gå hurtigere. Ja, og I kan næsten sige jer selv, at en reaktion, der lige så stille begynder at gå hurtigere. Det er med at sige bang på et tidspunkt. Den siger altså til sidst bang, og vi får vores magnesium til at lave termoluminescens. Ja, og når man laver sådan noget termoluminescens her... nu står det bare lidt. Det gør jeg ingenting. Det er en måde at lave lys på, sådan noget termoluminescens her. Ja. Der er flere måder at lave lys på. Ja, for eksempel, så kan vi i stedet for at bruge varme som vores energi, så vil vi bruge kemisk energi. Det kalder vi kemiluminescens, altså kemi, der lyser. Ja, og for at lave det har jeg taget den her med. Det her, det er en opløsning af det, der hedder luminol. Luminol, det kender jeg måske fra krimifilm, hvor de går sådan og sprøjter lidt på sådan nogle gerningssteder. Og så synes blodsporene altså op. Og det gør de, fordi at det luminol, det laver en reaktion med blodet, eller med jernet i blodet. Og det skal vi bruge noget blod til, så hvis du er frivillig der, jeg kan se, at du gør det gang. Det synes jeg altså er lidt voldsomt. Som du siger, så er det jernet i blodet, der får reaktionen til at forløbe. Men så kan vi jo bruge et andet jernkompleks. Derfor har jeg her opløst noget kaliumhexacyanoferrat. Det er et jernkompleks, som også kaldes blodvedsalt, fordi man i gamle dage fremstillede det med blod. Så jeg tænker, hvis vi bare lige får blandet de her to sammen. Hvis vi bare hælder dem sammen? Ja. Ej, det er sæt med kedeligt, Nico. Det kan vi ikke gøre. Prøv at se, hvor mange mennesker der er. Vi er nødt til at gøre noget andet. Vend det sådan lidt på hovedet. Gør, hæld opad måske. Sådan et eller andet. Hæld opad! Det kan jeg sagtens. Nu du siger det, så har vi faktisk taget en kolbe fyldt med ammoniakgas med. Du tænker på den her, ikke også? Jo, lige præcis. Og ammoniakgas, det er meget opløseligt i vand. Faktisk, så kan man opløse 5 liter ammoniakgas i 3 milliliter vand. Det betyder, at al den ammoniakgas, der lige nu fylder hele vores kolbe, det kan altså komme ind i det vand, der er lige her, og fylde meget, meget lidt. Så vi har skabt et undertryk. Ja, og det her undertryk ved atmosfæren, så altså prøver at udligne. Men det er meget svært ved at udligne det, for der er sådan 2 luftveje her i vores opløsning, til vores kolbe her. Og dem vil Nicoline nu være i gang med at blokere med vores opløsninger. Det betyder altså, at atmosfæren skal trykke vores opløsninger op i kolben, for at kunne udligne det her tryk. Og det synes jeg lyder ret meget som at hælde op af. Ja, ikke? Så vil du ikke bare have æren? Det kan du tro. Godt. Nu har vi lavet lys på 2 måder.
Vi har først brugt varme, altså det vi kalder termoluminescens, og så har vi brugt kemisk energi. altså det vi kalder kemiluminescens. Men vi vil godt lige nå at vise jer en sidste måde at lave lys på. Vi vil gerne lave fluorescens. Til det, der bruger vi lys til at lave lys. Og det lyder måske en lille smule underligt at bruge lys til at lave lys. Men det er ikke helt løgn. Der er nogle molekyler, der kan optage lys med en høj energimængde, og står de og danser lidt for sig selv med den her energi her, og bruger noget af det. Og så er det resten af energien ud som lys med en anden bølgelængde. Ja, og det lys med høj energi, som vi har tænkt os at bruge i dag, det er UV-lys. Men UV-lys, det kan man ikke se. Så vi har taget nogle lamper med, der også indeholder noget blåt lys. Fordi I skal selvfølgelig ikke snydes for at kigge lidt mere på os. De her lamper, dem skal man helst ikke kigge direkte ind i, ligesom man ikke skal kigge direkte op i solen. Så derfor har vi vendt dem alle sammen ind mod os, så I ikke skal begynde at komme til at kigge på dem. Og så tænker jeg lige, at vi skifter til verdens hurtigste brille. Men Nico, vi er jo nødt til på en eller anden måde at få dem til at kunne se det her fluorescens. Ja. Så jeg tænkte, hvad siger du til, at vi bruger noget af sådan, for eksempel det her? Hold da op, Louis. Du er da fuld af gas i dag. Ja, fuldstændig. Men nu skal du høre, det er fordi, jeg har blandet det kaliumpermanganat, vi snakkede om før, som havde en masse oxygen i sig, og så har jeg blandet med det her filipinperoxid, som altså er vand med en ekstra oxygen. Og så laver de en pokkers masse oxygengas, som er det, vi fik lov at se her. Så skal vi jo bare lige have fundet en måde at få fanget det her gas på. Og der tænker jeg, at vi kan bruge det, vi snakker om til at starte med, nemlig sæbebobler. Så jeg har taget med her til, at vi kan lave noget sæbevand, og så kan vi hælde vores kaliumpermanganat dernede. Men så mangler vi jo bare lige, at vi også kunne have det til at fluorescere. Det skulle vi ikke, det var det hele handlede om. Jo, jeg har taget de her to med. Det her, det er hydrogenperoxid, det jeg snakkede om før, vand med en ekstra O. Men i det har jeg blandet det, der hedder fluoresin. Og man kan næsten høre det på navnet. Fluoresin, det er et molekyl, der fluoreserer. Så vi mangler egentlig bare at få lavet vores kære sæbevand. Ja. Og så tror jeg egentlig, vi er ved at være der, ikke Nico? Jo, og så tænker jeg ikke, der er så meget andet tilbage at sige end tusind tak. Vi håber, I føler jer op lyst. Ja, altså, det har i hvert fald været en kæmpe fornøjelse for os. Og I har været et strålende publikum. Så kan jeg godt se, at I har en lys fremtid. Og Nico, jeg kan se, at vi får grønt lys nu her. Ja. Så jeg tænker, skal vi ikke bare lave noget grønt lys? Så giv en kæmpe stor hånd til Fysikshow Aarhus. Hej William. Hej Jesper. I anledning af vores kommende sejr i DM Science Show, så har jeg købt nogle dyre, fine vinglas, så vi kan drikke vores champagne af. Må jeg prøve at se? Ja, selvfølgelig. Er det ægte krystal? Det er lidt usikker på det, hvordan finder du ud af det? Det er faktisk ret simpelt. Du skal bare gøre sådan her. Okay, det kan jeg tydeligvis ikke finde ud af. Jeg tror, jeg skal lære noget flere bølger først. Ja, så hvis vi skal se lidt nærmere på, hvad der skal ske i det her glas, så har vi taget det her rør med. Og i det rør er der en masse små huller i, og hvis det er, jeg tænder på gassen her, så burde vi... Ja, så vi får noget gas op igennem her. Og det kan vi sætte ind til, og så kan vi prøve her i den anden side herovre, så har vi en membran og en højttaler, som betyder, at vi kan sætte luftet inde i røret i svingninger. Og det vi så leder efter her, det er noget, der hedder resonans, altså hvor vi prøver at få lavet en stående bølge, så vi kan få skubbet en hel masse ild ud. Så jeg skruer op for noget lyd, og så det jeg kan gøre, det er at prøve at finde grundtonen ved at dreje på den her knap. Og her kan vi se, at vi har grundtonen, så der tydeligvis kun er et område med ild i midten. Og det jeg altså kan lægge mærke til her, det er, at der kommer mindre ild ud, eller mere ild ud her, end der gjorde der, hvor det ikke var slukket. Og det er faktisk lige præcis den her effekt, vi skal bruge til
og for eksempel springe et krystalglas. Men Jesper, jeg synes vi skal videre til vores første rigtige voksenforsøg. Ja, det tænker jeg også, skal. Yes. Så jeg skruer op på noget lys. Ja, og det er nemlig slinkien. Yes. En slinky, den er rigtig smart, fordi den er mega god til at vise bølger. Og det vi lige har kigget på, det er det, der hedder længdebølger. De ser sådan her ud. Og det er altså den måde, lydbølger fungerer på. Ja, og så har vi også en anden form for bølger, der hedder tværbølge, og den ser sådan her ud. Og det er den, man kender, når bølgerne kommer ind fra havet. Men det er også sådan, at lys står og svinger på. Ja, men det er jo egentlig lidt mærkeligt at sige, at lys står og svinger på den her måde. Men det vi rent faktisk mener, det er, at lys det kan have en polarisering, som bestemmer, hvilken retning lyset står og svinger i. Og det synes jeg, vi skal kigge lidt nærmere på. Ja, og derfor har vi taget det her rør med. Et 30 liters rør, som vi har fyldt op med sukkervand. Fordi at sukkervand har den egenskab, at den kan rotere polariseret lys, og så burde vi altså kunne få en masse farver og spille vores lys op. Problemet er bare, at vi skal have en lyskilde, som indeholder alle farver. Og jeg ved måske fra billedkunst, at når man blander alle farver, så får man cirka farven på toiletkummen dagen efter, man har spist mexicansk mad. Men i fysik, når vi blander alle farver, så får vi farven hvid. Så jeg tænker, hvis jeg lige prøver at slukke noget lys, således. Så vi prøver at skyde vores lyskilde herind igennem sukkerrøret, og så kan vi se 3, 2, 1. Okay, der sker ikke så meget. Okay. Og det er faktisk fordi, det her hvide lys, som Jesper han skinner ind lige nu, det er altså ikke polariseret. Det betyder, at det står og svinger i alle mulige forskellige retninger. Så for at se en sej effekt, så skal vi lige have et polariseringsfilter ind foran først. Så vi siger 3, 2, 1. Bum! Så er der en regnbue! Og den her regnbue, den her opsplitning af farverne, det sker simpelthen fordi, som Jesper han sagde, så sukkervand det roterer, altså polarisering, men mængden, som det ligesom roterer det afhænger af farven, altså hvad vi kalder bølgelængden af lys. Og Vitus, vil du måske lige slukke herover? Fordi noget andet, vi kan se her, det er, at fordi vi nu har roteret alle vores farver, så har vi her over i den anden ende, at de alle sammen står med en anderledes polarisering. Så det vil sige, hvis jeg tager endnu et polariseringsfilter, så kan I prøve at kigge over på væggen, og så kan I se, at jeg kan simpelthen køre igennem regnbuen, så jeg kan få noget gul der, og noget grønt der måske, hvis vi kan ramme begge to, og noget rød der, og så kan vi simpelthen køre regnbuen i den måde, igennem den måde. Så det er sådan, vi kan få opstillet regnbuen med sukkervand. Yes. Okay, så nu har vi stillet det oplagte spørgsmål, hvordan lys er lys. Ja. Så vores næste spørgsmål, det er, hvordan lyder lys? Hvordan lyder lys? Altså, hvordan lyder lys? Det er umiddelbart lidt et mærkeligt spørgsmål, det jeg tænker, fordi at jeg er ikke så vant til, at lys det lyder. Det siger egentlig ikke så meget. Men heldigvis er der nogle rigtig kloge fysikere, der har fundet på noget, der hedder en fotodetektor. Det er det, jeg står med her i min højre hånd. Og det, som en fotodetektor kan gøre, det er, at den er meget sensitiv over for, hvor meget lys, der ligesom kommer ind i det her lille hul her. Så hvis vi får den sat til, så kan vi prøve at tjekke nogle forskellige kilder og se, hvor meget de larmer. Så den har jeg sat fast en højtaler. Ja, og vores første lyskilde, det er en cykellygte, og den har 2 funktioner. Den ene, den kan tjekke vores apparatur, og den anden kan holde os i live på cykelstien. Så jeg skal lige prøve at høre, hvordan det lyder. Ja, så kan I høre, det lyder lidt som sådan en hest, der galopperer eller sådan et eller andet. Og det er simpelthen fordi, hver gang den her den står og tænder og slukker, så laver det en lyd ind i den her fotodetektor, som vi kan sætte ud af vores højtaler. Men jeg synes, vi skal prøve med nogle andre lyskilder nu også. Fordi jeg har også taget sådan en helt standard glødepære med her. Og en glødepære, dem kender vi hjemmefra. Når man tænder dem, så står de altså bare og lyser. Så man skulle tænke, hvis man sætter den her ind foran fotodetektoren, så skulle man måske tænke, der sker ikke noget. Men I kan altså høre, den står altså og brummer som sådan en rigtig toghorn. Og grunden til, at den gør det her, det er fordi, at den står faktisk og tænder og slukker rigtig mange gange i sekundet. Men det sker så hurtigt, at vi ikke kan nå at se det. Men altså ikke for hurtigt til, at vi kan nå at høre det. Ja, og så den anden aften, da mig og William sad og arbejdede i skabet af det dejlige elektriske fyrfadslys, så lød der en lidt sjov lyd. Og vi fandt frem til, at det kommer altså fra det her lys. Ja. Hvad i verden er det? Ja, jeg har i hvert fald lige set en anden verdenskrigsfilm, så jeg vidste, at det her det er morsekode. Ja, tak. Ja, og William, han er hammergod til morsekode. Ja, så jeg skyndte mig at finde min notesblok frem og prøve at få det her oversat, og jeg kunne altså høre, der bliver sagt noget med hjælp. Jeg er fanget i fabrikken, og så gentager jeg beskeden. Så jeg er ikke helt ret, hvad det betyder.
Men jeg tænker bare, at vi skynder os videre til vores næste lyskilde. Og det er en lampe, som jeg har købt her i IKEA, men det her det er ikke hvilken som helst IKEA-lampe. Det her det er IKEA Premium-linjen. Fordi at når man møder fysikshow, så har man nogle lidt... Så har man ekstra fordele med i IKEA, så får man altså de her fineste udstyr. Skal vi ikke bare prøve lige at lytte til den her lampe, og se hvordan den lyder? Hvad i alverden? Okay, jeg havde godt nok aldrig i mit liv troet, at jeg skulle rickrolles af en lampe. Men udover... Den altså kan rickrolle ind, så har den også nogle dejlige funktionaliteter. Jeg kan trykke pause ved at blokere lyset, der kommer ind foran fotodetektoren, fordi der ikke kommer noget lys ind. Men derudover, så kan jeg også tage den her længere og længere væk. Og så kan I høre, at det bliver mere og mere stille, indtil vi næsten ikke kan høre lyset længere. Og det er faktisk fordi, at lyset det opfører sig efter noget, der hedder afstandskvadratlov. Som vil sige, at når afstanden, det vil sige, at intensiteten af lyset, det falder altså med kvadratet af afstanden. Så den fungerer altså effektivt set ikke som en særlig god forlængerledning. Så det vil være mega smart, hvis der er nogle fysikere, der på en eller anden måde kan finde på en eller anden lyskilde, hvor at, strålen er meget fokuseret over meget lang afstand, altså hvor alt lyset går til fremad. Og det er jo så heldigt, at der er nogle rigtig smarte folk, der har opfundet en laser. Og det er altså det, jeg har taget med i den her boks her. Og hvis jeg lige venter på at... Gå tilbage. Yes, så kan jeg prøve at tænde den. Ja, og så kan man se over en rød plet over på radiatoren, som kommer fra den her laser. Yes, og så hvis vi prøver lige at se, om vi ikke kan ramme den her plet med vores fotodetektor, den er et eller andet sted her. Den er der. Så hvis jeg sætter den ind foran vores fotodetektor, så kan vi prøve at se, om vi kan høre noget. Den skal lige længere ned, den her. Nu er vi kommet til den sværeste del af showet, som er 2 fysikere, der skal prøve at ramme hullet. Men der har vi simpelthen vores sang, og så kan vi få sådan en fed forlængerledning. Og den her, den kan så også trykke pause. Ja. Bare lige blokere strålen. Men problemet ved den her forlængerledning er, at den har ikke samme smarte volumenknap, fordi at vi kan ikke bare sænke lyden ved at fjerne vores sensor længere. Så har man gode idéer, William. Jamen det er faktisk, her kan vi igen bruge fysikken til vores fordel. Fordi det viser sig, at laserlys, det er også polariseret. Som vil sige, hvis jeg lige får lov til at trykke pause herovre. Der. Så kan jeg simpelthen tage endnu et polariseringsfilter og bruge det som en effektiv volumenknap. Så lige nu så kan jeg lade al musikken komme igennem, og så kan jeg dreje og skrue helt ned på musikken. Ja, det er fint nok, at vi kan skrue ned på musikken, men hvis musikken mangler noget, altså så hjælper det ikke at skrue op og ned. Jeg tænker, at du kan godt bruge noget stortrum. Ja, noget stortrum. Så hvis nu jeg lige prøver at stoppe den, har du sådan nogle idéer til, hvad vi kunne gøre med? Jeg har faktisk taget en stortrum med hjemmefra. Den ser sådan her ud. Lige det ikke en stortrum. Den har faktisk den samme lommelygte, vi brugte før, og den har sådan en dejlig funktion her, hvor den kan stå og blinke rigtig hurtigt. Og hvis vi sætter det ind i fotodetektoren, så kan vi altså høre. Ja, det er sådan rigtig techno-trum. Så skal vi ikke lige prøve at starte musikken forfra med et fed stortrum. Og nu har jeg taget den her laser med, og den har I måske lagt mærke til, har sådan en meget klar rød farve. Og generelt for laser, så kommer det også i meget af de her klare farver, så rød, grøn og blå for eksempel. Og hvorfor det er, så vil jeg gerne snakke lidt om Bohrs atommodel, og der har jeg tegnet en tegning på forhånd på den her tavle. Så det er for senere, vi tager den. Jeg tror, jeg har tegnet den her tavle. Der var den. Fordi at Bohrs atommodel siger, at man har et atom i midten, og så elektronen, der drejer rundt om i baner. Og det, der så sker inde i vores laser, det er, at den tager en elektron fra den her yderbane og rykker den en gang ind. Og så den energi, som ligesom bliver til overs her, den bliver udsendt som lys. Og hvilken farve, at vores laser er, det afhænger af det her energihop, som den laver. Ja, men det vil godt nok være mega besværligt. Hvis hver eneste gang, vi skulle illustrere Bohrs atommodel hernede, hvis vi skulle til at finde laser frem, fordi de er altså både dyre, for komplicerede og egentlig også ret farlige. Så jeg tænkte i stedet for, så kan vi gøre det på en lidt mere fysikshow-venlig måde. Og det er nemlig ved at sætte ild til nogle ting. Så jeg kan lave sådan en fin lille bål heroppe på scenen, fordi så har jeg taget nogle fantastiske kemikalier med hjemmefra. Dem har jeg her i den her sprøjteflaske. Men altså jeg kan mærke, Jesper, jeg har
faktisk ikke så meget forstand på kemikalier. Prøv nu lige at sætte den her på, og så se hvad der sker derhjemme. Ja. Ja, det kan jeg mærke, det hjælper. Ja. Wow, okay, ved du hvad? Jeg kan simpelthen fortælle jer, at vi har de her sprøjteflasker. Det er... Ja, det gør jeg før. Yes. Det her har de her sprøjteflasker. Det er noget, der hedder kobberklorid, som simpelthen er opløst i sprit. Og kobberklorid, der har den rigtig fantastiske egenskab af, at vi kan bruge det til at illustrere vores citronmodel. Så skal vi ikke prøve det, Jesper? Jo, så det siger 3, 2, 1. Den klistrede fast. Du har en gang til. 3, 2, 1. Og så kan vi se. Men, altså nu er jo problemet jo bare lige, at så har vi simpelthen det her levende bål heroppe på scenen, og det er lidt svært bare lige at få pustet ud. Men i stedet for, så kan jeg hælde noget flydende nitrogen, altså noget flydende kvælstof, og som navnet det foreslår, så kvælstof det er rigtig god til at kvæle ting. Så hvis vi lige tager og lige får vasket vores fingre, har du vasket dine fingre? Nej, det skal jeg lige have gjort. Lad os lige gøre det. Men, så bliver Kim gør dig glad. Det her, det er måske den allermindste sky, jeg har set i hele mit liv. Så jeg tænker, det kan du godt gøre større. Og der er en rigtig god måde at gøre det større på. Det er bare at bruge mere. Ja. Så mere kvælstof. Ja, tak. Den anden måde, vi kan gøre det her lidt federe på, det er ved at bruge noget, der er rigtig god til at generere en hel masse damp. Og det kaldes for kogende vand. Så jeg har taget noget kogende vand med herover, og så kan vi simpelthen tage det herover. Og hvis du så lige flytter ud af vejen, så kan vi sige 3, 2, 1. Stor sky! Okay. Ja, og nu har jeg stillet det oplagte spørgsmål, hvordan lyser lys? Men jeg også stiller det oplagte spørgsmål, hvordan lyder lys? Så jeg mangler lidt det tredje spørgsmål, hvordan lyser lyd? Ja, nu synes jeg, du koger, Jesper. Nu synes jeg, du koger. Nej. Fordi jeg har taget en laser med her, og så har jeg taget sådan en tromme med her, hvor jeg klistrer et lille spejl på toppen. Yes. Men lad os bare prøve at se, fordi vi kan, i stedet for at stå og slå for den her, så kan vi sætte den i vibrationer ved at spille den igennem en højtaler. Så jeg synes, at vi som musikere er ikke så gode til det med at spille musik, men vi tager bare en eller anden kunstner. Så jeg slukker også lige lyset her, så kan vi finde det. Og så siger vi, den kommer der. Kommer forhåbentlig der. Så går jeg lige her. Yes. Ja. Jeg synes, jeg har lært en del efter alle de her forsøg. Og jeg ved ikke med dig, William. Har du lært noget nyt? Altså, jeg synes, jeg har lært helt vildt meget, så jeg synes bare lige, at vi skal tilbage til det allerførste forsøg, hvor jeg prøvede at springe det her krystalglas, og så synes jeg, for lige at prøve det en sidste gang, så skal jeg lige have en trommevivl. Jamen, jeg får simpelthen æren af overrækningsfrihed. Jeg har fundet ud af, at det her papir er sådan halvt gennemsigtigt, så jeg gemmer det lige under armen. Dommerne har jo skulle være ude og votere både på undervisningsværdi, underholdningsværdi og formidlingsværdi. Og der har vi givet nogle point på en skala fra 0 til 5. Og jeg vil sige, at der er ikke nogen, der har fået 0 point i nogen af kategorierne. Så allerede... teknisk set måtte vi ikke lave en bedømmelse af KU, men I skal stadig have en kæmpe cadeau for det formidlingsarbejde, I lavede op til, at det gik galt. Så synes jeg stadig, at I skal have en hånd for os.
Vi har jo samtidig skulle trække nogle point, som sikkerhedsdommerne, der sidder her, de har vurderet på. Og der kan det give alt mellem 0 og minus en masse point. Og det hele er så blevet regnet sammen til en score, som jeg så står med under armen. Og nu bliver det sådan lidt en... Det er sådan en ting, man gør på TikTok. Der har man sætter man mikrofoner fast på underlige ting. Så nu bliver det sådan her. Lyder det ikke sjovt? Hvordan lyder en pokal? Er der nogen af? Det kan være, at jeg kan finde ud af det, når jeg åbner her, fordi vi har lavet en samlet vurdering, og skal vi have en tredje, anden og første plads, eller hvad er det gerne, I vil have? Så venter jeg med den her. Jamen altså, tredjepladsen kan bryste sig at have lavet et rigtig, rigtig flot show, som har forklaret en masse gode principper, som også har overrasket os, og har vist noget, vi ikke altid ser, når vi er til science show. Og det er til dels måske bare fordi, at de har en samling af forsøg, som ikke alle de andre har med. Så tredjepladsen, den går til fysik. Vi lagde hos jer rigtig, rigtig stor vægt på, at det faktisk var enormt fascinerende, at I kunne holde opmærksomhed. Altså, der var bølger hele vejen igennem. Det, som vi virkelig rigtig meget savnede, det var det sidste glas, der sprang. Nej, det var ja. Så du må træne stemmen op til næste gang. Nej, altså, hele vejen igennem det er rigtig, rigtig flot show. Så de har fået en hånd, så lad os prøve at komme videre til anden plads. Okay, vi gør det lige til. I kunne måske have fået toppoint, hvis I ikke havde rickrollers. Det skal I lige overveje. Nå, andenpladsen skal vi til. På andenpladsen der havde vi et show, der var helt enormt veltilrettelagt. Et show, der havde en god rød tråd igennem. Et show, hvor man kunne se, der var en plan med, hvor skulle det starte, hvor skulle det hen, hvor skulle det slutte, og som helt tydeligt er nogle mennesker, der shower rigtig, rigtig meget. Den gode røde tråd, det var den infrarøde tråd. Så andenpladsen, den går til DTU. Den står her. Det var de forsvarende mestre. Altså der står her DTU Science Show 2023. Nu må vi jo se, om vi så kan få den igen næste år. For nu skal vi altså til førstepladsen af denne flotte pokal. Og dem der er de næste, der skal engravere deres navn på. Flot trommevirvel. Et godt show, også veltilrettelagt. God formidling, vi fik det hele forklaret undervejs. Jamen altså, Kemishow Aarhus, I skal have... Stort tillykke til Kemishow fra Aarhus Universitet. Lad os lige give